Det bliver en kæmpe oplevelse, det tror jeg. Vi glæder os mega meget. Helt vildt meget, ja. Simpelthen for vildt altså, at få lov til at være med til det her. Det er fantastisk, ja. Hej, vi er Dot Band, og vi står tre personer, og ved siden af mig her sidder Dorte, og bag ved mig ser Lars, og jeg selv her Gert, og vi kommer fra Kolding af. Vores sang hedder Vi har magien, og den handler om det der med at huske sig selv i en meget, meget travl hverdag, vi har. Vi lever i en travl verden. Husk at stoppe op og lytte til sig selv. Hvad har man selv lyst til? Ikke glemme sig selv, altså. Vi her Dot Band, fordi at Dortes navn er besværligt at skrive på en sms, så derfor skriver jeg bare Dot. Og så fandt vi ud af det med de hvide prikker, det passede også godt. Måske skal du prøve at sætte den... Jamen, vi har glædet os helt vildt meget til i dag, til at bare fyre den af med det der fede band, vi skal spille sammen med. Og vi håber, folk tager godt imod vores sang og kan lide den.